nu kommer sandhedens time, altså. Jeg kommer ind i hallen, og der sidder 2.500 mennesker og bare råber mit navn. Jeg er bare inde i min egen lille verden og tænker, at det her, det skal bare lykkes. Nu gælder det altså den afgørende kamp. Det var Allan, der spillede den afgørende kamp ved 2-2. Han skal møde en spiller, som han normalt set har været utrolig svært ved at slå. Jeg vil ikke sige umuligt, for det er der ingenting, der er, men tæt på. Det er helt vildt. Det er altså det, der vist nok hedder et feberslag. Han trækker lige maven til sig. De resultater, der kom på denne periode, den tid der, har jo skabt opmærksomhed omkring bordtennis på en helt anden måde, end vi har været vant til. Og så er der fem danske vandsbolde. Det kører den her. Det kan man se. Det kører fuldstændig, som det skal. Og Allan Bendtsen har også smidt alt, hvad der bare minder om frygt for, at det ikke skal køre. Jeg under ham virkelig at kunne gå ind og afgøre en finale på hjemmebane. Det var så fortjent. Det var ligesom, at han fik tår i øjnene. Og det gør han der. Allan Bendtsen sikrer Danmark Europamesterskabet med en fuldstændig fenomenal præstation. Øjeblikket, hvor jeg vinder bolden og kaster mig ned på gulvet og bliver overfaldet af mine holdkammerater og træner, og jeg bare ligger ned i en bunke på 10 mand eller et eller andet. Det er øjeblikket, som simpelthen var så fantastisk. For 5 år siden, der var altså 10 år siden måske, var det altså der regnede alle, eller mere eller mindre for en kældersport. Men med de resultater, vi har skabt inden for den her periode her, så er der jo respekt omkring bordtennis. Jeg håber det ikke, men det kan godt være første og sidste gang, at Danmark de får en guldmedalje ved en holdturnering til DM. Så det var noget utroligt stort, og det er jo noget, ja, vi snakker om tit.